dykningen er ved at være slut, og de andre er allerede på vej op ad kæden. Jeg føler mig privilegeret over for lov at opleve denne verden, og egentlig har jeg slet ikke lyst til at vende tilbage til den anden verden. Men virkeligheden indhenter mig, da jeg kigger på min dybdemåler og mit manometer, som viser, hvor meget luft jeg har tilbage. Jeg befinder mig på næsten 30 meters dybde, og har allerede bevæget mig ind i det røde felt i luftforsyningen. Der er ikke noget at gøre. Jeg skal op nu, hvis ikke jeg vil gennemgå en længere dekompression. Og det har jeg jo slet ikke luft nok med til, så der er kun én ting at gøre, og det er at påbegynde opstigningen til den anden verden. Opstigningen skal foregå langsomt, således at kroppen får chancen for at tilpasse sig det lavere tryk, som findes længere oppe. Her er en elev med sin instruktør. Eleven får for meget fart på og bliver stoppet af instruktøren. Instruktøren viser tydeligt, at opstigningen skal foregå kontrolleret langs torvet. Når vi når en dybde af ca. 3-5 meter, så stopper vi alle op. Her gennemfører vi et sikkerhedsstop på ca. 5 minutter. Dette er blot som en ekstra sikkerhed mod risikoen for dykkersyge. Så passerer jeg grænsen til den anden verden, og som sædvanligt bliver jeg mødt af store smil. Alle har vist haft en god oplevelse i dag. Store oplevelser gør noget ved menneskene, og en sådan har vi alle lige haft. Latter og glæde er heldigvis et internationalt sprog. Jeg forstår ikke, hvad de taler om, men at alle er glade efter dykningen, det er jo åbenlyst. Alle diskuterer deres oplevelser livligt, og på ægte fransk façon gestikuleres der ofte og meget. Nu skal grejen stues sammen og transporteres tilbage til hotellet, hvor det skal skylles og klargøres samt pakkes ned, så det er klar til næste dykning. Jeg finder mig en lille ugeneret plads ude ved pynten i bugten. Og jeg har min gamle bog med mig. Min bog er mere end 30 år gammel, og det var den, som startede det hele. Også for mig. Bogen er Den tavse verden af Jacques Cousteau. Det var den første bog, som Cousteau skrev, og den var en naturlig følge af alle deres oplevelser, som de havde, alt imens de udviklede deres udrustning og færdigheder. For mig er det ikke vanskeligt at forstå, hvad der drev den. Indledningsvis dykkede de kun til dybder, de kunne nå ved at holde vejret, men fristelsen efter at se, hvad der gemte sig længere nede, var så stor, at de begyndte at udvikle deres eget udstyr, således at mennesket kunne trække vejret under vandet. Resultatet var akvalungen, som i det store hele fungerede på samme måde som det udstyr, vi bruger den dag i dag. Spørgsmålet, som du stillede indledningsvis. Sover vi i timen i Danmark? Nej, jeg tror det egentlig ikke. For vi er allerede godt i gang med at beskytte naturen. Og det lader også til, at de nødvendige midler findes. Så må vi bare håbe, at vi også magter at administrere reglerne, således at vi alle fortsat får adgang til naturperlerne.
Jeg kan dog ikke lade være med at tænke på, at værdien af en stor og prægtig fisk, som den store havabbor, liggende død i disken ved en fiskehandler, sandsynligvis udgør maksimalt 1000 kroner. Hvorimod at den i levende live på revet vil tiltrække i tusindvis af turister, og dermed bidrage til at generere i 100.000 af kroner. Jeg mener, hvor svært kan det være at forstå?